Hej alle sammen og velkommen til den her vlog. Lige nu der er vi på vej ned til en eller ud på en gåtur, hvor at vi skal ende et sted der hedder Wall of Tears, hvor der skal være rigtig mange fine sideveje på på vejen. Så der vi går bare en tur og så ser vi hvad der sker senere. Ja, vi gik bare, og så kommer vi herhen. Ja. Og så kommer vi herhen, og så ligger der bare tusindvis af havlegoerne, så man ikke kan gå videre. Nej, hvor var det? Åh, jeg fik et chok. Der er en leguan lige her, som simpelthen har mistet halen. Det ser ret sjovt ud. Det her, det er en lavatunnel, hvor der så har været lava i det spørgsmål igennem den her tunnel. En gang, da der var vulkaner her. Eller da vulkaner var i udbrud. Sådan her ser det ud inden i den. Og så er der faktisk sådan nogle lignende drypsten et eller andet heroppe i loftet, eller hvad man siger. Vi har fundet en blæksprut lige herinde. Man kan desværre ikke se den på kamera, men det er virkelig sejt. Jeg har aldrig set en blæksprut i virkeligheden. Det er ikke så tit, man lige gør. Hej, lille fugl. Så fandt vi også en skildpadde i den vilde natur. Så nu har vi bare set den på alle de der centre, og så har vi set den her. Det er mega fedt. Her har vi The Wall of Tears. Nu er vi endelig nået ud til den efter en lidt hård gåtur. Den her mur, den er blevet bygget af nogle slaver, eller nej, ikke slaver, nogen, som har siddet i fængsel. Nogle fanger, ja, som er kommet fra Ecuador, som så er blevet sejlet herud, fordi de ikke kunne komme væk fra øen, og så har de sat dem i arbejde ved at bygge den her mega ligegyldige mur ud i ingenting. Men det har været en virkelig flot gåtur, og nu er vi her endelig, og så skal vi bare hele vejen tilbage igen. Så står vi på et udsigtspunkt på øen Isabella, og der er sådan ret god udsigt. Jeg har fundet en skildpadde mere. Så er vi kommet ud til en strand, og det ser virkelig flot ud. Og der er en masse af de der blåfodede suler derovre. Og så pelikaner, der flyver rundt heroppe. Ej, hvor er det fint. Og de træer, man kan se her, både på den her side og den anden side, det er, som gror her helt ud i vandet, det hedder mangrove. Det er virkelig, virkelig et skønt sted, det her. Jeg har lige siddet med fødderne i vand, og det var virkelig fantastisk. Og så flår der bare en pelikan lige over hovedet på mig. Ja, det er virkelig fedt. Tilbage til vores hostel efter en rigtig, rigtig dejlig tur. Det har virkelig været en god tur, og jeg kan helt klart anbefale det. Det var, altså vi så bare alt, hvad man ligesom kan se på Galapagos. Vi så havleguaner, og vi så pelikaner og et par enkelte søløver, selvom der ikke er så mange her. Og så så vi blåfodede suler, og vi så vi bare en helt vildt flot natur, altså som vi ikke rigtig har set før, men det var den her, altså der var bare så meget natur, som man tænker, wow, det er også det her, jeg er kommet for. Det var bare mega fedt at se. Ja. Der er egentlig ikke rigtig sket noget sådan optaget sidst, bortset fra, at vi har spist aftensmad, og så er jeg lige siddet og redigeret en video færdig. Og ja, nu skal vi bare til at sove, så jeg vil bare gerne sige godnat. Vel, og godnat, og sov godt, og...